Hej sammen, og velkommen tilbage til min hjemme. Nej, vent. Jeg skal jo den der vej. Hej sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag har jeg Sonja med, som hun var også med sidst. Mm-hmm. Den video tog rigtig godt imod, så vi tænkte, vi gerne vil lave sådan en tour af den her Hvad vil du helst, would you rather? Ja. Mm-hmm. Og vi har lavet, eller det er sådan lidt vildere konsekvenser den her gang, fordi sidst det var sådan, det var sjovt, men den her gang har vi lavet dem lidt vildere, så det er sådan lidt sjovere. Så vi har fået lidt inspiration og sådan lidt fra Josefine Simone og sådan noget. Ja, vi har nogle konsekvenser, dem vil jeg bare begynde med. Vi har en kurv her. Hvorfor skal jeg have det? Vi skal jo sne sig med papir. Ja, men vi skal fortælle det. Så gør det. Ja, vi har en kurv her, og her har vi så vores konsekvenser i. Vi skal så trække op og se, hvad vi skal gøre. Mm-hmm. Hvorfor skal jeg nu have det igen? Nu skal vi lade sig så her og se, hvem der skal trække første spørgsmål. Okay. Nu. Okay. Sten, tak, vi er nu. Sten, tak, vi er nu. Ja! Fuck! Okay, her. Fuck. Ej, hvor jeg er nervøs. Okay, første. Spis en busmand. Og den anden. Bid i en læbpomad. Hvad er en busmand, vil jeg sige? Jeg skal fandme ikke spise en busmand. Find en læbpomad der. Ej, hvor det kan. Ej, jeg kan godt huske, da man sådan... Da Eos var der kan jeg godt huske, at jeg sådan smagte lidt på det. Ej, ikke sådan en der. Den er... Føj, for fanden. Hvorfor skal jeg gøre det her? Er det en læbpomad? Skal jeg bare tage den? Åh, den dufter godt. Ej, fuck, det gør jeg. Hvor meget skal det være? Ikke så meget, vel? Ej, ikke... Nej. Lidt mere, du. Lidt mere, du. Ej, Sonja. Jo. Så. Det er min yndlings. Jeg kan have et karkir. Jeg kan have et karkir. Er du ikke slank? Har jeg det op under? Ja. For helt for helvede. Godt, nummer 1. Sig, du får en eller anden klam. Bind toiletpapir rundt om øjnene og ha' det på, indtil videoen er slut. Oh my god, Sonja, det kan du ikke. Det skal du ikke. Brug en pincet og tag et hår ud fra næsen. Please, gør det. Please, Sonja, gør det. Okay, det gør jeg. Okay, den er i den her skuffe. Og jeg skal jo gøre det, ikke også? Nej, det er den her skuffe. Oh. Og jeg skal gøre det, ikke også, Sonja? Sonja. Ja, ja. Okay, godt. Ej, det er fandme glad for, det ikke mig. Ej, oh my god. Ej, gør det ondt. Jeg vil altså ikke have, at det gør ondt. Nej, det gør ikke ondt. Ej, hvor er det bare... Ej, hvor er det klam. Er du klar? Vi tager en yderst... Ud. Hvor er det klam? Kan jeg sige til? Sonny, jeg siger til. Jeg siger til. Au, for helvede! Au! Vi lige sagde den. Ej, jeg ved ikke, om I kan se det. Jamen, det var også... hvor det klamt, Sonja. Okay, hit med nogen. Åh, nej. Ah, det var splitter i. En og to. Først er det er... Slik på en deo. Lad den anden give dig en lussing. Ej, det skal ikke være hårdt. Okay, jeg tager lussingen, men det skal ikke være hårdt. Kom nu, Sille. Ah, Sonja, ikke for hårdt. Ikke for hårdt, så skriger jeg. Ah, jeg ved, du gør det. Nej, jeg gør ikke. Jeg tager ikke. Okay, det var faktisk ikke så værst. Ah, nu begynder jeg også at græde. Nå, så siger det. Ej, okay, du er faktisk sød mod mig. Ja, yes. Mm-hmm. Okay. Lad den anden lægge din læbestift med bind for øjnene. Okay. Eller... Nå, du har taget en kys en kaktus. Kys den? Jeg har synes kvalme efter den der læbestift. Det kan man sgu da ikke. Jeg kommer sgu til at bløde. Den er ret skarp. Du kan bare lige sådan... Ej, du skal i hvert fald mærke, at du sådan kysser en kaktus. Sagen. Han hedder Benny. Men du skal selv holde den. Må det godt være sådan en... Nej, du skal gøre... Og du skal snakke. Okay, den er godkendt. Okay, nu tror jeg så snart, det er de værste, der er tilbage. Jeg kan mærke det. Jeg tror kun, vi har fået det gode. Ej, jeg synes kvælme efter den lidt på mad i færd. Okay, første. Fod i toilettet. Okay. Next. Begge ben. Skraldespanden. Jeg tager begge ben i skraldespanden. Gør du? Ja, og nu skal vi finde skraldespanden. Den er lige her. Okay, så... Ej, Sille, det er jo ikke sådan en skraldespand. Ej, det mener du ikke. Nej, det er den der. Hvordan skal jeg få mine begge ben dernede i? Det er også den derude. Nej, hej. Jo. Okay, fint. Eller så ville jeg have taget toilettet. Hvad var det, jeg skulle? Med toilettet? Tag foden i toilettet. Ikke hele foden, vel? Jo. Ikke hele foden? Nej, bare lige her til. Okay, tåen. Okay, nej, ikke tåen. Nej, der ej, det tager skal være mere. Okay, vi gør det lige om lidt. Kan vi ikke lige gøre det lige om lidt? Vi gør det bagefter, og så...
Okay, så vi er klar til at stikke foran ned i. Ej, hvor er det klamt. Helt ned. Helt ned, du. Sådan er det nok. Så. Spis toiletpapir. Eller skal du synge det? Vask hænder i toilettet. De begge to, de er lige værst. Jeg ved ikke engang, hvad jeg vil vælge. Vask hænder i toilettet, hvordan gør man det? Du putter dem ned i toilettet. I det der er lille vand der, så tager du sæbe på, og så vasker du. Eller spis toiletpapir. Bare spis det der. Det er jo det samme med dig. Med foden. Ja. Gør det så. Ja, jeg vasker hænder i toilettet. Okay, vi skal lige, det gør vi bagefter. Ja. Er det så ikke mig, der har sidste? Er det ikke? Jo, det er det sidste. Jeg er klam. Ej, hvor er det klamt, Sonja. Hvor er det klamt? Du ved ikke, om der er nogen, der tisser. Fuck, det er sjovt. Fuck. Ah, fuck. Det ser jeg mig derinde. Okay, den første. Slik den andens fod. Og spis en teske chilisauce. Ej, jeg vil ikke gøre det. Jeg slikker din fod. Gør du? Jeg har alligevel lagt nejlagt på den i dag, så... Ej, hvor meget. Ej, ikke... Ej, den er helt kold. Ej, hvordan skal jeg slikke den? Sådan der. Ikke under, vel? Nej. Du må ikke se det. Hvorhenne? Der. Der. Nej, det skal være på. Ja. Hvor meget skal jeg slikke den? Sådan lidt halv. Ej, jeg håber... Kan man se det? Nej. Halvdelen af din tunge. Ja. Ja, det er da ikke så værst. Det er jo bare på foden. Ja, det er bare på foden. Ej, sin ad. Der er nogle papirer. Der er nogle papirer. Ej, det er faktisk det er jo ikke værst. Ej, sin ad. Ej, har jeg ikke en lækker fod? Den er meget kold. Jeg håber rigtig meget på den her video. Husk, hvilken er video like, hvis Sonja skal være med igen. Ja, og så skriver jeg nogle videoforslag nedenunder i kommentaren, fordi ja, det kunne være fedt. Men ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej!